Hej, det er Nico Jørgensen fra Kingo. Jeg står her foran Albjergmark nummer 6, som jo er det, vi karakteriserer som højhus 1, som vi skal rykke ned. Inden vi kommer så langt, så skal vi lige have trafikken omlagt. Vi skal jo blandt andet have fjernet gangstibroen her i midten. Den, der løber over Albjergparken. Et lille view op mod sollyset i en kold februardag. De to højhuse i baggrunden, det kan være lidt svært at se, men så har vi stigbroen, betonbroen, der forbinder det hele, som jo skal rykkes ned. Arbejdet med at rykke broen ned påbegyndes medio april. Så står jeg midt i Albjergparken her på vejen, hvor at broen, den, når den bliver rykket ned, der skal etableres et fodgængerfelt. Nu står jeg foran rampen hen ved Albjergparken, som er i dag er i trapper. Det bliver en rampe i stedet for trapper, så man også kan passere den, når man kommer kørende enten i kørestol eller andet. Så står jeg over ved Malegårdstien, hvor vi skal have etableret en vej tværs over Malegårdstien i asfalt, og den skal, hvis man kigger, den skal så gøre sådan, at man kan køre ud af området igennem Albjergparken og så ud til Kærehaven. Vejen her ved Malegårdstien, den bliver etableret på sådan en måde, at den kommer til at krydse Malegårdstien. Trafikoplægningsplanen, den indebærer også, at der skal etableres nogle parkeringspladser, og dem etablerer vi her i området lige op ved Malegårdstien og den nye vej. Og det er noget af det arbejde, vi vil gå i gang med allerede den 22. februar. Der begynder vi at grave af og gøre klar til parkeringspladser og vejen tværs over Malegårdstien. Vi har nu indgangen til Albjergparken og Tybjergparken, tunnelen under Strandingsplanaden, som jo ønskes lukket i perioden, hvor vi rykker højhus 1 ned. I hvert fald så er det jo tydeligt for enhver, at hvis jeg rykker et element ned her på 6 tons og står lige nedenunder, så er det ikke nok bare lige med en skidt container eller anden afdækning. Her vil I se hele parkeringspladsen her foran Albjergparken. Det bliver jo til byggeplads, og i baggrunden kan vi jo se højhus 1.